Bare du ikke spiller Roblox, så er der Squid Game. Fandme lige før. Så du har så mange venner. I ved det ikke engang. Nu er der content. Nej, pris. Hold. For games i grind. Sygt nok meldingvejs. 5k igen. På den ene side, jeg ved godt, du har tænkt at gøre det. På den anden side, så vil jeg så også gerne spille Roblox. Så jeg står sådan lidt splittet. Man kan også bare sige, at det er også bare mange penge for at lade være med at spille Roblox. Det er god clickbait til Balder. Jeg fik 5.000 for ikke at spille det her spil. Nej, stop. Altså chat, på et tidspunkt, så er det bare en tør for penge. Det må vi lige blive enige om. The game. Ban ham, så han ikke kan donate. Tror jeg ikke, han kan. Jeg kan faktisk få lov til at spille Roblox den dag, jeg bor i penthouse, chat. På et tidspunkt er det også bare fucking nederen. True. Altså, Mads, jeg må virkelig have Roblox, hvis han giver 10.000 kroner, for jeg ikke spiller det. Prøv at tænke på, chat. Dem, der ikke gider se Warzone, ikke? De donerer ikke penge, de slukker bare streamen. Altså virkelig, jeg tror, det er et startende misbrug. Jeg har ikke spillet CS i halvanden år, jeg skulle lave en ny konto, jeg kunne komme på min gamle og spille R6 og Valorant på Pro. Ja, det er det, hvis man spiller Valorant, så. Det var meget, vil jeg gerne se Roblox. Der er altid mulighed, chat. Roblox Squid Game is fun, true. Men Mads, jeg vil gerne smide 5.000, for jeg ikke spiller det. Så jeg ved ikke lige helt, om det er et tilbud, man kan sige eller nej til. Vi vil bare gerne have det sjovt. Så begynder at pille ved jer selv. Lad os nu bare have a good time. Hvad Roblox streamer, der er gode penge i, så bare på Crane og Kumkine. True. Det er bare slet ikke det samme. Det er slet ikke det samme, når det er på engelsk, mand. Altså, er det den sted, de bruger Netflix-versionen, hvor den er dubbet? Nice way. Nej, Mads, du vil ikke gå. Endelig en stream med et ordentligt spil. Am I right, eller hvad? Det er lort, hvis man er det. Det her er bedre. 1000 viewers. Ej. Så er der fandme content til Jack Second. Eller nej, Jack's Gaming må det være. Thanks for playing PewDiePie. Okay, det er det PewDiePie, der spiller, så må det være godt. Ej, lad lige være med timeout, Mads. Hold nu op, chat. Han har ikke gjort noget. Nu skal jeg så være sød. Jeg ved mig om toppen, når man har 1000 viewers med Roblox gameplay. Er det ikke rigtigt, mand? Bror, mand, vi er på toppen. Kom nu! Kan du lige spille med Faustix datter så? Loons Tower Defense 6. Er det ikke et mobilspil, folk de spiller på PC? Imagine at have et fucking 30-80 computer for fucking at sidde og spille Loons Tower Defense. Det er en fucking banger, sagde chat. Hvis ikke jeg kan se Squid Game, så kan jeg jo glemme noget. Hvis ikke jeg kan se Squid Game, så glem skole. Start på den nu, og så gå i skole i morgen efter en døgner. Let's go ind og spille Roblox, mit yndlingsspil. Jeg tror faktisk, Underblox, det er rimelig undervurderet. Man skal tænke på, det sådan et helt open world game, hvor der er custom games eller noget andet sjovt. Hvorfor har han øjen mig? Velkommen til Squid Game. Dette er det første ud af mange spil. Rød, gul, grøn, stop. Nå frem til den anden side, og du vil være sikker. Fuck, det er for pis. Døde jeg der? Den her version er meget federe. Fuck.
Man spiller virkelig bare uden headset, hvis man taber det her. Man kan skuffe folk. Welcome to Sugar Honeycomb. Honeycomb. Pause champ. Let's go. Alle 7-årige står af, de kan ikke læse underteksterne. Perfekt. Fuck, man har kort tid til den egentlig. Se, han er skrællet på engelsk. Jeg skal godt nok ikke bede om at se den på engelsk. Fuck, den er nem. Rip den, hvis man er på iPad. Hvem fuck er også på iPad? Hvad nu? Tillykke med... Okay, nu er vi på dansk igen. Det er tid til at sove. Vi foreslår, at du bygger alliancer op med andre spillere. Ej, hvor wack. Det er jo fucking OP og multi... team up i det her jo. Skal man trykke på 1? Den er efter at sige, at I får baseball bats for beskyttelse. Ej, føj. Jesus. Jeg ved ikke, om jeg tør at slå nogen, for jeg ved ikke, om hvad det handler om at ramme først, eller hvad det gør. Når der bare folk med HP. Var der nogen, der har speedhack? Du skal bare dræbe de andre eller overleve, men det kan ikke betale sig at dræbe de andre så. Så. Hvad sker der for ham, der er rap, der han er bare sådan en lille knight, der bare løber rundt med bat? Jeg stopper og gør klar til næste spil. Hvorfor har jeg kun 30 cash, når de andre har så mange? Får man flere penge at lade af folk? Der skal komme... Tryk på den tur, du kan. Jeg skal jo klik fast, red. Let's go, team. Skal man bare spamme den? Ja. Hvor er triggerfinger, de sidder på iPad alle sammen! So bad! Fuck, man, jeg spamklikker bare, man. Jeg havde makro installeret, man. Easy. Det spoiler basically bare hele serien, det her game mode. Så kan du sådan gå igennem med den. Nej! Fuck, hvor er det pay to win, det her, mand. Robux, mand. Jeg kan da få en finger i røven. Kan man godt bare hoppe igennem? Robux er poker for børn. Ja, I ved godt, hvis jeg får en søn en dag, eller en datter, kommer ind til mig og siger, far, må jeg godt købe nogle Robux? Sværger på alt. Knækker nakken på ham, som jeg knækker min Nintendo-skærm. Chat, hvorfor har jeg 1100 seere, når jeg sidder og spiller Robux? Kan I lige fatte noget? Eller Roblox, mener jeg. Jesus. Fordi der er game mode og content. Jeg er gys. Hvorfor skal man købe cash? Chat, skal jeg ikke få min egen Roblox-server, så tjene kassen? Så flytter vi i penthouse snart. Er Roblox ny sponsor? Nej. Hello everyone, this video today is sponsored by Roblox. Hvordan skubber man folk? Hvorfor løber han efter mig, siger Fie Larsen? Fuck, jeg fik på munden. Jeg er bare den gamle mand. Og så videre vi chat. Er I klar? Fuck. Kan man skubbe nogen? Vi skal spise sammen, Jax. Skal du håbe betale sig at dræbe folk i det her? Der er stadig mange tilbage. Fucking børn, der bare sidder med deres fedtede iPad og rammer forkert, fordi deres fingre skøjter rundt. Det er så vildt, der er et eller andet skriver i chatten.
Den er den altså svær at lave på iPad. Så har man altså også bare for vildt. I'm gonna fuck you up. Gonna fuck you up. Gonna fuck you up. I'm gonna go do damage to you while you sleep. Der er sgu folk, der dør i det her. Sindssygt. Imagine, at jeg kom videre fra den her runde af. So easy just to run. Just hide. Just be safe, dude. iPad alert. Hver gang jeg hører den her lyd, så er det en iPad, der dør. Det er en iPad, der bliver smidt på gulvet i et random hjemchat. Kan vi få det F's chatten? That is so sad. iPad-politiet hapser dig. Du har fået din skærmtid for i dag, Sønneke. Oh shit. Her vi går igen. Woohoo! Træk, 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 træk. Ned med en rødhåret luder. Kan jeg hjælpe med at trække hernede? Kører sulten. Hey, det er da sindssygt nogen, de har 1200 i det der. Eller min mor sagde, det er min tur, der spiller på iPad'en. Hvis der er en eller anden, der bruger et eller andet autoklikker siden. Altså, der må være et maks antal kliks per person, for det kan da ikke sidde og passe, den stadig trækker 1000. Nå, det var da meget nemt. Man skal aldrig lytte på chatten, der mener jeg. Fuck, hvor er I nu? Altså, det var faktisk jeres skyld, jeg døde. Det var faktisk jer, der er nogle fucking idioter, jo. Fuck, hvad er det noget mundlort, I kan fyre af? Fuck, hvad er det totalt dumt, det I står og siger? Jeg har fået en hjerneblødning. Jeg har fået indreblødning. Lak, jeg boller af din mor, du forstår intet Roblox, bror, mand. Fuck, hvor er I godt nok nogle retards, det mener jeg da. Hvem fanden er Mia Vilf 100, der har sendt mig en vedermodning? Hvem er jeg bruger jeres mødres account chats? That's weird, fucking weird.